Og nu allerførst, det er Ring Kagemand. Gadeorden, telefonterror og videotier. Vil I virkelig bruge en halv time af jeres liv på sådan noget? Ja! Yeah! Okay. Så lad gå da, så er vi gået i gang med at se, om den her fungerer, som den skal. Sådan. Jeg må vist hellere lægge den her fremme, før der sker flere af den slags ulykker. Og så alvor nu. København var på randen af oprør for nogle uger siden. Det forlød i den indre by, at Københavns Kommune var begyndt at sælge ud af kulturværdierne for at skaffe penge i den slunkne københavnske kommunekasse. Og stemningen nåede kogepunktet, da københavnerne erfarede, takket være hr. Jan Witzel og omegn, at det elskede Storkespringvand allerede var solgt og skulle sendes til Tyskland. Der var allerede mødt demonstranter op, da vi nåede frem til Amagertorv. Det er hul i hovedet, det er galt. Vi skal da tyskerne overtage det hele. Først som sidst, de kommer jo og henter alt sammen efterhånden. Hvad? Den er gal. Hvad er der galt med vores initiativ? Jamen, altså, det der må der ikke sælge. Sådan noget må man da ikke sælge. Man må da ikke begynde at sælge København. Man må da ikke begynde at sælge København. Altså, jeg vil lige sige, at vi har lavet en trykfejl. Det er ikke 7,5 millioner kroner, 7,5 millioner D-mark. Og det er der noget på et skræntende budget. Det må de sgu da indrømme. Jamen, vi kan da ikke hjælpe, vi bruger alle penge bare til at æde og drikke op, og så blæser vi dem på vores hænder. Der kommer flere frontberetninger for slaget om Storkespringvandet. Altså, der er flere mennesker, der står, jeg synes, det er fuldstændig vanvittigt, det bliver solgt. Hvorfor skal det så gøres op i penge? Det fatter jeg ikke. Jamen, det er jo også det, jeg forstår, at der bliver demonstreret imod. Men altså, livet er også penge. Livet er jo andet end kulturværdier. Jamen, samtidig så snakker... Altså, hele tiden så hører man om Københavns Kommune, de vil gøre noget mere med kulturen. Kultur er. Det er muligt. Du aner ikke, hvad kultur er. Det her, hvad er kultur? Det er noget, der er skabt af folket. Det er skabt af de mennesker, og det tilhører København. Og du skal ikke forære det væk. Jeg forærer det ikke væk. Jo, du jeg får 7,5. Bare for at få en stemme forærer du det væk. Jeg er kommunal ansat, jeg skal ikke have stemmer. Jeg er kommunal ansat, jeg skal ikke have stemmer. Du kan da ikke forære væk vores værdier. Hvad bliver det næste? Hvad bliver det næste, du vil... Har kommunen flere tiltag i ærmet af samme slags? Nu forstår jeg, at stemningen er lidt ophidset. Altså. Nej, den er ikke ophidset. Hvad bliver det væk? Er det din egen bolig? Du kan ikke forære noget væk, der er givet væk fra andre mennesker. Men jeg vil sige så meget. Der er nogle politikere, som har en vis aversion mod Storkespringvandet. Derfor er Storkespringvandet... Hvem er det? Ja, jeg nævner ikke navne. Jamen. Men vi husker alle sammen 68. 68. Da de sad og røg hasser, ikke? Og hvad brugte de? Nej. Det her blev symbolet på 68-generationen. Nej, og det her, det er for fødsler. Jeg er faktisk efter 68-generationen. Jeg synes sgu da, det er fedt, det er her. Jeg tror da ikke, at man sælger det. Sådan om de røg hasser måske ikke, og de pæne. Det vil jeg ikke tage stilling til. Jeg refererer bare, hvad nogle politikere måske mener om. Altså, han er der galt med 68-generationen. Balli, luk nu dine øjne i. Vi går aldrig mere forbi det store stykke Storkespringvand. Sælge springvandet? Kommer du til at mangle det springvand? Et springvand fra eller til? Overhovedet ikke, men altså, det er jo kendt. Jeg er kendt. Jamen altså, har du set, hvad vi får for det? 7,5 millioner D-mark, kære ven. Det kan vi da ikke sige nej til. Stolt over det? Hvad siger du? Er du stolt over det? Ja, at få det? Ja. Nå, skal vi sælge noget skægt? Storkespringvandet, ikke? Ja. Eller selve storken, som jeg ruller. Godt nok ikke min rulleskold på i dag. Men vi holder til herinde, ikke? Ja. Og det er vores kættemærke, ikke? Hvad hjælper det, de normale folk, at dig, dit firma, får 7,5 millioner D-mark ud af det? I får da mere plads at rulle på. Ja. Jeg skulle hellere have, at Storkespringvandet er der, end jeg vil have lidt mere at køre på. Det er Storkespringvandet, det hører med til storken, til strøget. Det hører ikke med til, at du kan få nogle flere penge i den
fede tegnebog. Hvem er Danmarks største pamper? Hvis vi holder til herinde og bliver ked af, at det er væk en dag, så vil jeg godt give jer lov til at tage en lille del af det med. Der ligger en hammer og mejsel over. Det vil jeg med glæde at gøre, så jeg har et lille minde at stå. Ja. Hvor har det været debatteret, og hvor har man skrevet om at man vil fjerne det springvand? Det må I da have ud til en debat, en offentlig debat, og ødelægge Københavns image og noget af dansk kulturliv. Det kan man ikke. Det kan man fandme ikke. Der er forskellige Så kan du ikke sælge din egen sjæl, jo ikke? borgerrepræsentationen må have godkendt det. Altså, der er ikke nogen turistindtægter ved det her. Det er der ved et pizzabageri i Tivoli. Pizzabageri? Du er jo fuldstændig historieløs, mand. Ja, det er det. Så er det der jo et symbol på 60'erne. Ja. Alligevel. Ja, jamen, det er jeg er da glad for, at det her Det er jo et historisk monument. Ja, det kan det være. Jamen, det er ligegyldigt, du kan lide det. Det er muligt, du har veneration over for 68'erne. Der er jeg. Nej, jamen, det siger, det er ligegyldigt, man har veneration over for det eller ej. Det er et historisk monument. Det repræsenterer en tidsepoke. Ja. Det repræsenterer en tidsepoke. Ja, men det kommer ikke historieløs, så at et enkelt monument forsvinder. Nå, så kan man jo sige, at det er eneste monument. Hvad bliver det næste? Det bliver frihedsstøtten, ikke? Jeg har hørt fra stadsarkitekten, at den lille hornblæser blandt andet også har været inde i Altså, jeg må indrømme, da jeg gik forbi her, der troede jeg, at det var 1. april. Jeg kunne ikke forestille mig, at det var alvor. Det kunne sælges. Det er jo ufatteligt, jo. Okay, så tager vi Jens, så gå ind i den der. Ja, ej, vent lige lidt. Det er man i stedet for. Fordi selvfølgelig sender vi ikke storspring med. Ah, okay. Det blev en meget dyr dag i Kagemænd på Strøget den dag i København. Med skæg og ballade var det naturligvis, men anede vi ikke også den historiske kendsgerning, at København altid er klar til at forsvare sin by? Gjorde vi ikke? Jo! Bravo, København.